man ikke må. Og der er meget at passe på. Et blødkogt æg om dagen er gift som bare fan, fordi der er noget farligt indeni. Drik aldrig sødmælk, du bli’r til kalk. Kom smør på brødet og ring til Falck. En enkelt kaffetår kan koste dig år, fordi der er noget farligt indeni. Altså lige fra morgenmad’n, så er du ude i ballad’n. Du har brugt sukker, du har rørt rundt, og du har nyt det et svinsk sekund. Din mammelasse mads, den gjorde dig glad, fordi du ved, den er farlig indeni. Thank you.